Det var fandme hårdt. Jeg kæmpe fuldt ud. Mikkel Kalse, jojo-test lige om lidt. Er det noget, du ser frem til, eller er det noget, du frygter? Det er nok lidt noget frygt i hvert fald. Det skal bare overstås. Er du selv med i opløbet til at vinde her? Ja, hvis det var 5 år siden måske. Jeg må se, om jeg ikke kan overraske. Hvad går det egentlig ud på? Jamen, det er en fodboldspecifik test, der går ud på, at man løber på 2x20 meter. Det vil sige, at vi løber det her indendør på en halv håndboldbane, hvor vi løber 20 meter, laver en vending, løber 20 meter hjem, og så har man 10 sekunder til at restituere. Vi kan se, at jo længere man løber i de her tests, jo længere løber man også højintens ud på banen, og det er det, vi gerne vil her i Randers FC. Vores fans, både ind på Facebook og Instagram, de peger faktisk på dig som favoritten. Er det en favoritværdighed, du kan tage på dig? Det tror jeg ikke. Det er ikke lige noget for mig. Men jeg tror Tobias, han tager den i dag. Tobias Damsgaard? Det tror jeg. Ej, jeg har en favorit eller to i dag, og jeg er næsten helt sikker på, at det er en af dem, der vinder. Vil du løfte sløret for nogle af dem? Jamen, Tobias Damsgaard har været rigtig godt med mange gange, og så Oliver Bundgaard også er kommet op og har været godt med. Vi har en bror, der hedder Daniel, som har skrevet ind på Instagram, hvem han tror, der vinder. Han skriver Johnny fucking Thompson. Ingen højere. Han er gud. En helt. Det er Johnny. Hvad har du at sige til det? Jamen, det er fint med opbakning. Det tror jeg, jeg får brug for. Det kan være, at det giver mig lige de ekstra løb i dag, så det, jeg er glad for den opbakning. Jojo-testen. Hvordan var den? Ja, det var hårdt. Selvfølgelig, man presser sig fuldstændig ud. Og det var faktisk den, der har løbet længst, for jeg tror, Damsgaard og Kallesø, de løb i 4-2-5. Det kan ikke være meget bedre. Nej. Perfekt. Jamen, tillykke med det, Ole. Ja, tak.